Det er sidste skoledag. Louise, det er sidste skoledag. Oh my god. I see $1 billion in your eyes, even if we're strangers till we die. Og Albert? Er Albert til stede? Ej, det er så mørkt. William, kan du ikke lige trække gardinet fra? Jo. Jeg må være bedre end dem alle sammen. Næste time, der vil jeg. Hvordan var Albert? Han er dreng. Skal vi ikke tage Victor? Stop det! Cut det! Stop det der leg, bare drop det! Stop det mobberi! Det skulle for latterligt! Stop det mobberi! Hey, Jacob. Kan du lige give mig massage? Okay. Hvad så? And I was like, baby, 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 oh. That should be me holding your hand. That should be me making you laugh. Men har I sådan fået kigget på det? Ja, jeg har kigget på det, men jeg er ikke sådan helt sikker. Men prøv at se, jeg kigger på den her anden, sådan den røde og den blå, synes jeg er virkelig pæn. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal vælge. Den røde er pæns. XOXO Gossip Girl. Jeg synes, så lader lidt. Nej, jeg synes, det var virkelig forvirrende. Ja. Men altså, kan vi bare lade noget andet stå sådan noget? Det var virkelig også. They wanna know. Så dreng, jeg tager den lige der, Willy. Ja, dreng, se lige mit pump. Jeg gider ikke skole i dag. Ain't my fault that I'm out here getting loose. Gotta blame it on the goose. Gotta blame it on my juice, baby. Jamen, Sofia, du har fået 49 ud af 50. Good for you, you look happy and healthy, not me. Ja, okay, Sofia. Og Karl, du har fået 8 rigtigt. Godmorgen, søde børn. Vores Lotte. Er I friske? Selvfølgelig. Vi skal lige, inden vi starter, skal vi lige have samlet vores telefoner ind her. Har du ikke din telefon med? Jeg har glemt din nummer. It's Britney, bitch. Nej, Marie, hvad er der dog sket med dig? Jeg er faldet på cykel. Okay, der har
har vi ligningen 4x plus 7y er lige med 2 plus x plus 2 plus 17 minus 12 divideret med 2. Hvem kan svare på det? Nu trækker vi op af hatten. Louise. Teknisk set, så tror jeg, at man skal sige 4x plus 7y. 6.5 hours later. Og så minus med den ene ved den side, og de der. Og så, ja, så får man resultatet af det. I dag skal vi lære om ligningen. Her har vi et eksempel på en ligning, og det er en rigtig lang en. Det sagde jeg også i går. It's easy to love me now. Hej guys! Hej Astrid! Vent, Astrid. Der er mistet mig. Ja, Godmorgen, Ines. Det er simpelthen så godt vejr. Jeg tror lige, jeg går ud og tager min morgenstep. Hvor er det dejligt. Og 11 grader. Så i morgen skal vi gøre det også. Ja. Fuck. Mary! Hvad er det, jeg hører komme ud af din kønne mund? Hej girlies! Hej! Hvad skal I næste år? Ja, altså, der er mange af os, der er på efterskole. Vi skal altså ikke spille bolden herinde. Guten Morgen, Ines. Hvor er Marie henne? Hvor er hun? Hvor er Marie henne? Hvad siger man så, Marie? Ønsker jeg kommer til seng. Jens, det kan hende. Det er okay så. Nå, Marie, men du skylder mig altså M&M's. Og det skal være de gule. Hallo Jens. Hvad, Marie? Kan du spille rundbold eller lave en bygge eller noget? Prøv lige at vente. Jeg gider ikke at have nogle sure forældre her. Så jeg synes, vi laver, måske faktisk, hvis I er rigtig søde, en Bluebit, som jeg har lavet til min 5. klasse. Men I skal love ikke at sige noget til jeres forældre. Jeg gider ikke mere. Jo, ich skal lernen. Ich habe einen schönen Tag. Ich liebe. Nå, piger. Hej. Har I sådan set mit nye ur i dag? Altså, jeg tænker sådan, det vil sådan lidt outfit. Så hvad rater vi outfitet i dag? Men jeg må til det. Jeg må til det, siger jeg. Jamen, godmorgen, 9. sæt. Hej, godmorgen. Nå, nu skal vi selvfølgelig have matematik i dag. Hallo Charlotte. Kan vi godt hygge i dag? Nej, det kan vi ikke. Vi har rigtig, rigtig travlt. Desværre. Charlotte? Ja, Alexander. Ja, jeg har brug for hjælp til den her meeting. Ja, hvad har du brug det? Altså, hvordan jeg finder ud? Vi vil lige finde nogle af vores første opgaver til ligninger. Og jeg tænker, vi trækker op af hatten. Ja. Det var selvfølgelig Oscar. Jeg tænker, at du kommer herop. Ja, Victor. William har faktisk lige fyldt 17 i dag. Nej, William! Du har fødselsdag i dag! Nå, så vi fejrer dig i dag. Jo. Nå, men det skal vi da. Kan du stoppe os, så kan vi synge for dig? Op på bordet. Helt op på bordet. 3.14159, this is pi followed by 2653. Martin! Oh, no, I made you, man! I made you! Oh my god, Martin! I love you, Martin! I love you! Ouch! Why do you always come late? Always! It's always you, man! Get your ass back in the class! Yes. Okay, today we are talking about consider a 5-star hotel, smoking cigarette, mixing codeine up with a Finnegan. Where's my chair? Oscar?
Ja, Martin. Oh, you naughty boy. Sorry, Naughty Martin. boy. Sorry. Yes, this is only going to take 3 minutes. And William Shakespeare. Today I read a text out loud. The man was a fucking Yes, Albert. What's the neighbor? Oh, my bad. Oh shit, I misread. That's my fault. I'm so sorry. Okay, everybody, it's end of the lesson, and now we have idræt. Martin, I broke both my legs. Do you have idræt gloves with? No, my legs are broken. What? Broke my legs. You're really giving me a nervous breakdown, man. You're making me lose all my hair. You don't have it. What? No, you're in big trouble, man. Do you even want a good grade? Yes. Then don't break your legs, man. It's not my fault. Yes, der er nogen, der skal fejre i dag. Hvem er det? Yes, that's me, Morten. Yes. Hvor er frokosten? Min ekskæreste Katrine, hun er derinde. Nå,